Michael, nu har vi været her i dag på besøg UCN og fået masser af perspektiver, som vi tager med os hjem til Danmark på vores professionshøjskole. Men vi vil rigtig gerne høre dine perspektiver i forhold til, hvad er det for nogle konkurrencefordele, Tulip har her på det engelske marked? Ja, for det første tak, fordi I kom. Der er ingen tvivl om, i Tulip der er vi fra farm to fork, som man hedder. Det vil sige, at vi er fra primary landbrug og hele vejen ud til varen, den ender ud ved end consumer. Og det kører igennem sådan 2 overordnede salgskanaler. Det er det, du kalder retail, og så er det du kalder wholesale, som er til alt fra food service, McDonald's, Domino's, ind til os eksport ud af landet. Og der er ingen tvivl om, ser du det, vi har jo du har en risiko i og med, at vi producerer en masse gris i England, hvor vi importerer også en masse gris fra Danmark. Vi er jo et dansk firma, men også fra EU generelt. Og der er ingen tvivl om, at med Brexit, der kommer nu, og har været de sidste 9 måneder, hvor vi har set pundet tage et ordentligt ryg nedad, har skabt en massiv inflation herover i England. Og det skaber nogle muligheder, det skaber også nogle udfordringer i, hvordan får du det hele til puslespil til at gå op. Så der er ingen tvivl om, i England, med at man er vertical integrated, som man kalder det, jamen så har vi en palette, hvor vi kan tilbyde utrolig mange ting til vores kunder. Ja. På samme tidspunkt, så skal man huske på, at England er ikke selvforsynende med svinekød, ligesom de ikke er selvforsynende med en masse andre ting. Og det vil sige, at der er en masse ting, der også skal importeres for at holde balance i udbud og efterspørgsel herovre. Og det er det, vi har. Det er derfor, vi er her. Det er det, vi skal det er det, vi er eksperterne i, at sørge for, at vi får de rette ting til forbrugerne i England på deres bord til den rette pris. Men der er ingen tvivl om, at Brexit det bliver en udfordring, fordi der bliver så mange ting stadigvæk. Ja. Folk ved ikke, hvad der skal ske. Nu nævnte du lige før muligheder og udfordringer. Normalt så kombinerer man meget, hvad der er af udfordringer. Men hvad ser du af muligheder i forhold til Tulip? Jamen, der er masser af muligheder. I England har du 68 millioner mennesker, mener det her. Du har en økonomi, der lige nu der boomer. Der er lavere arbejdsløshed. Jeg tror, vi er under 4% nu. Så du har et land, der faktisk er når de går ind til de her forhandlere, i fantastisk form, som jeg vil kalde det, i forhold til mange af de lande, som de sammenligner sig med i EU. Og det giver jo også for os som virksomhed at være til stede her en masse muligheder i at øge markedsandel og sørge for, at vi udvikler forretning ind i andre segmenter. Og England generelt er et ekstremt spændende marked, fordi du har så stor diversitet i din forbrugerkæde. Du har fra det, du kalder low-end segment, hvor det skal være rigtig billigt, fordi du har også et forbruger, der ikke tjener for meget, med alt respekt. Og så har du hele det her, specielt i London, hvor du har et utroligt rigt, London er en by, eller land i sig selv, et utroligt rigt samfund, som betaler, og er villig til at betale for rigtig mange ting. Så i England, der har du rigtig mange forbrugere, som egentlig det er meget diversified, og de er villige til at betale for de rigtige fødevarer. Og det ser vi mere og mere, altså sådan vi kalder det the bone, hvor folk bruger rigtig mange penge på fødevarer over weekend, og så måske mere discount i løbet af ugen, som man også har set i Danmark i mange år. Så derfor er det et rigtig, rigtig spændende land, som altid har brugt mange penge på fødevarer. Ja. Nu har vi været på besøg her fra UCN, og vi har fået utrolig meget ud af det, hørt en masse perspektiver, men kunne du eventuelt komme med nogle perspektiver, eller noget, som du tænker, I har fået ud af det i forhold til samarbejde? Generelt set, ligegyldigt hvilket universitet eller hvor det er fra, men det er, hvordan kommer vi i kontakt med den fremtidige arbejdskraft. Og det her med, det mere vi kan fortælle vores historie ned i, det bedre skulle det blive fremadrettet også. Og det forhåbentlig I kan tage med hjem, det er, at de elever I har, det er at sørge for, at man kommer ud, og man kommer ud og oplever det, der sker uden for Danmarks grænser. Vi er så stort et eksportland, som vi lever af. Det kræver også, at man tager og sætter sig i en flyver eller en bil, og så prøver at bo i udlandet. Og der er ingen tvivl om, at der kunne man se, om man ikke kunne lave noget, og hvor man kunne samarbejde fremadrettet. Hvordan det skal gøres, det må vi så prøve at snakke med vores HR-afdeling om, både i Danmark og her. Men det er mere, at eleverne skal være, det kræver en indsats, hvis man vil ud. Det kræver ikke bare, at vi kommer, og det er omvendt. Det er lige så meget eleverne selv, der skal sørge for, at de kommer afsted. Og det er, nu har jeg boet ude i 15 år, det er
man kan altid komme hjem igen. Det skal man huske. Ja. Men at komme ud, det er det svære. Ja. Og jeg synes, det er fantastisk, at I har taget over. De flere, I kan inspirere til at komme ud, det rigere bliver, tror jeg personligt på, at landet bliver. Ja. Skaber noget udsyn. Absolut det udsyn, og vi lærer forskellige kulturer. Altså, det er ikke kun Danmark og 5 millioner herovre. Det er det samme, som du bor i Birmingham, hvor vi er lige nu. Og det er der, vi har været gode til at rejse ud. Og jeg synes, det er helt fantastisk, at I stadigvæk prøver at få folk ud. Og kan vi hjælpe lidt med det? Det vil jeg i hvert fald sørge for, at vi internt får at promovere. Det håber vi meget. Vi ser meget frem til at bevare kontakten og se, hvad vi kan udbygge det med. Yes. Det er godt. Tusind tak. Selv tak.